rigtig, rigtig god aflevering af sidste år. Sætter Christian Eriksen i scene. Det bliver 3 mod 3. Forsvaret bliver fanget lidt i ubalance. Ved ikke, om de skal trække offside. Og så en kølig, kølig afslutning. Fantastisk. Trækker den over. Galese kommer lidt ud. Tror, han skal sparke med højre benet. Åbner lidt op på venstre side. Og så er det køligt. Fantastisk 1-0. En time spillet. Og Danmark. Dommer den første ind. Isaransk. Josef Poulsen.